Pantonman er min yndlingsquadcopter, og det har det været lige siden jeg prøvede den første gang. Og det er fordi, der lige er lagt lidt ekstra vægt på detaljen, eller meget ekstra vægt på detaljen. For eksempel så noget med, at man slipper for AA eller AAA batterier i senderen, men oplader senderen via den samme USB-oplader, man egentlig bruger til at oplade Pantonmans batteri med. Altså det samme stik. Det fungerer ret godt. Og så blandt andet det her med, hvis man tilkøber et kamera, at man kan slide det ind uden nogen brug af stik, uden noget skruen fast. Det er bare klik, så spiller det. Og så tror jeg faktisk også, det er den mest begyndervenlige drone, der findes på markedet, fordi at de ting, Pantonman kan, bare fungere. Altså det spiller bare. Og så er der den ekstra super fede detalje, som der sjældent er tænkt over. Og det er nemlig, at hvis man skulle være uheldig og få ødelagt sin quadcopter eller sin Pantonman, så er motorskift latterligt nemt. Og det skal vi lige prøve at løbe igennem. Så her kan I se, hvor hurtigt og hvor nemt man kan skifte en motor på en Pantonman. Så I kan se, lige komme med over en gang. Sådan der. Det er, så vidt jeg lige husker, motoren hernede, der er død på min Pantonman, og om det er mig, der har slidt den op, eller simpelthen har udfordret Pantonman for meget, det kan jeg ikke lige huske. Nu prøver jeg lige at starte den op en gang. Det fungerer ret godt, det her med det her one-touch-klik. Og ja, der skete ikke ret meget med motoren hernede, så den skal vi have skiftet. Så jeg starter lige med at slukke for quadcopteren en gang, og så lige hive batteriet ud, så er der i hvert fald ikke strøm på noget af det. Sådan man ofte skifter motor på quadcopter, er, at man skal have skilt det hele ad, hele lortet, han har sagt det hele ad, og så have løjet motoren ud. Og det er der bare tænkt over her. Så måden man skifter motoren på Pantonman er, at man lige løsner skruen, som holder propellen, og piller den af, og så sidder der 2 skruer hernede, som man lige løsner. Og det er faktisk alt, man skal gøre for at skifte motor. Og det er derfor, Pantonman er så god, også hvis man er helt ny, fordi at tingene går bare lige nemt i stykker. Altså, man styrer ned så, om det er en dyr eller en billig drone, så kan tingene gå i stykker. Men på Pantonman er motoren bare lige sat i her med et lille bitte stik. Prøv lige at se, hvor nemt det er. Så man skal bare lige have fat i en ny motor, og slide den tilbage og på med stikket, som sidder her. Og det er et lille bitte stik, så man skal bare lige være lidt forsigtig, når man stikker det i. Og så lige lægge ledningerne ned i den her lille revne, som er lavet til ledningen. Sådan der, så man lige kan dække den lidt af vejen. Det er filmet nemt. Så hvis I har noget derude, som er lige så nemt at skifte motor på, så vil jeg gerne se det. Jeg må gerne uploade en video herinde, så I lige kan vise, hvad det ellers er, I har. Men det her, det er i hvert fald det nemmeste, jeg har set. Så man skruer bare lige motoren tilbage på plads med de her 2 skruer. Eller motorcoveret tilbage på plads med de 2 skruer. Og så sætter propellen på igen. Og så spænder skruen til propellen. Det er faktisk det, der skal til for at skifte motoren på Pantonman. Så er man uheldig og ødelagt en motor, og jeg tror godt, jeg ved, hvorfor min den er død. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Det var nok mig, der var noget for voldsomt. Så er det egentlig alt, der skal til. Og så prøver jeg lige at tænde den igen, og tænde for senderen. Og så lige skal forbindelse, og så prøv at se. Jamen, så er vi jo flyveklar. Hvor dejligt nemt var det, ikke? Så ja, det er altså alt, der skal til for at skifte motoren på Pantonman. Hvis du ikke kan finde motoren inde på hjemmesiden, så sender du bare lige en mail, så skal jeg nok lige linke til dem, eller hjælpe dig med at få fat på dem.